Det har været en fantastisk god oplevelse. Har virkelig været med til at sætte gang i festen og få den bragt op på et andet niveau. Så det har været skide godt. Og haft en dejlig dinnermusik under, og var I så bagefter, så var der bare fest. Det passede så fint.